Namaste. Går du og føler, at du er presset? At du kan mærke, at du er blevet mere skrøbelig på det sidste? Mere sårbar? Mere lyst til at være grødlabil? At du kan mærke, at det mindste føles som et utroligt pres i dit liv? Men at du samtidig hele tiden kommer til at frygte, hvad omgivelserne tænker, hvis du tillader dig at træde et skridt tilbage fra verden og trække dig fra den. Du skal ikke være bange. Du skal ikke frygte. Du behøver ikke nogens accept eller tilladelse for at kunne være dig og træde et skridt tilbage væk fra verden. Du skal have tillid til, at det du mærker herinde i din krop, at det kan du regne med, for din krop lyver aldrig. Kroppen fortæller altid sandheden. Og når din hjerne begynder at fortælle dig, at det skal du ikke lytte til, fordi at du skal tage mere hensyn til omverdenen og dine omgivelser, og hvad nu, hvad de tænker. Du skal ikke stole på dine tanker. Du skal forene dig og søge lindring inde i dit center, inde i dig. Der ligger dit shelter. Ikke mere frygt i dit liv. Du skal være dig. Ha' mod til at være dig, uden frygt i livet. Ræk hænderne op imod himlen og universet. Tal direkte til guddommen. Kære guddom, jeg slår op med frygten inde i mig. Styrk mig, så jeg har mod til at tage skridtet frem imod det lys, du foran mig har sat. Tag skridtet. Gør det. Kærlighed, velsignelser og endnu mere kærlighed i din retning. Jeg tror på dig. Namaste. Namaste.